Søde pige, vi har lige aftalt, at Jakob han skal spille det første her, og så spiller jeg breaket, og så spiller Jakob det næste igen, og det lyder sådan her. Så det første, det næste. Undskyld. Det gør vi lige en gang mere hernede. Ah, det er forkert. Hvorfor der? Så kommer gitaren. Der er en pause. Og så kommer Jakob igen. Det gentager sig på gangen.